Victor, hold up. Victor! Jeg har lige en overgang til skridt, hvor hun lige får luft. Og så prøv lige at slække lidt mere på tøjlen, så hun får lov at strække sin hals. Mere endnu. Bare helt, at han bare får lov at strække helt. Prøv lige at holde stille en gang. Jeg er lige på siden af.